fuldstændig sindssygt. Så ser jeg, at bankrøveren er kommet ud, ikke? Han har to pistoler og skyder fuldstændig vildt omkring. Jeg pow, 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 pow. Hopper han op på en hest. Og du er så helt for højre, så kommer der krat stejl med en helikopter, tro det løgn. Og den hiver ham så til vest. Så er der sådan, op for helikopteren, der er der rigtig musik, du. Bruce Springsteen, du. Born in the USA, I was born in the USA. Og folk kan ikke, det begynder at danse, du. Så er det fra venstre, så kommer der sådan en vampyr. Yes, vil så spørge, hvad du tænker at stille? Hvordan, mand? Det er ikke en almindelig vampyr, nej. Det er en fodboldvampyr, som kan tage 200 nikker med hovedet. Kom, lad os pakke sammen. Det gider jeg ikke der. Hvornår bliver det sendt? Og så altså, ser jeg så morderen, han kommer løvende derovre fra, ikke? Jeg ser ham lige ved begge øjne. Og så ser jeg lige, han lægger alt til. Jeg har skyet afsted med en bazooka. Hvem tror den rammer lige i hovedet? Doing! Siger så. Bip, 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 bip. Alene er det mig faktisk en krav. Men så lige pludselig kommer der en heks. Jo, men nu spurgte jeg jo. Og så heksen, hun siger. Jeg her Lone, har du set hans sekrete? Og der tænker jeg rigtig hurtigt. Så jeg åbner lige min bagage op. Og tager en blokfløj fra. Og så kommer resten af tamburkorpset. Jo, men jeg spurgte, om du handler økologisk. Og tambur-majoren, hun hedder Helle. Jeg hedder Helle. Og hun kommer fra Israel. Jeg kommer fra Israel, så derfor er jeg liderlig. Hvor er det, der gider jeg ikke, så vi ikke bare pakke sammen? Hvornår bliver det sendt? Ja, det er fuldstændig sindssygt. Jeg starter først med at høre, at det er kæmpe brag. Kæmpe! Siger jeg sig. Og så dernæst, så mærker jeg så lufttrykket. Så tænker jeg, jeg må løbe efter noget hjælp, ikke? Så jeg løber kraftigt med alt, hvad jeg kan. Det er fuldt skræk, hvor jeg løber alt, hvad jeg kan. Det er fuldt alt, hvor jeg kan. Men det er som om, jeg rigtig kommer nogen vej nu. Det er som om, det hele bare foregår og slår mig. Så jeg skruer. Jo, men nu spurgte. Og så kommer politibilen sig. Og der sidder så en politibetjent, ikke? Og jeg får så fat i ham ved at ringe til ham. Politi! Men så kommer der en fugl, nøjagtig samtidig. Lige en flyvende ind i billedet. Og den er fra Stjernekrig. Sådan en Yoda-agtig kind of a fugl. Og det siger så, ah, fly, I must. Jo, men nu spurgte jeg om global opvarmning. Offentlighed! Det gider jeg ikke. Lad os pakke sammen. Hvornår bliver det sendt?